Velkommen alle sammen. Jeg kommer fra Nationalmuseets skoletjeneste. Jeg er blevet bedt om at komme her i dag og holde et lille oplæg i temarækken mytedannelse og helteskikkelser. Så jeg har kunnet engagere denne trup til at assistere mig på den måde, så håber jeg, at det hele bliver lidt mere spektakulært. Ja, det er fint nok. Hey! I den månelyse nat. Jeg hedder Maria. Maria fik et barn i nat. Hun har fundet sin måneskat. Og med drømmenes blå ocean kan ikke besejles om dagen.
20 år. Ja, dig med selerne. Hvad med Maria Bonita?